Godmorgen alle sammen. Jeg har tænkt mig at lave sådan en daily vlog. Eller en daily sådan en dag. Hvad der sker. Så klokken den er 6:30 lige nu. Tror jeg jo. Det er. Så jeg skal ned og spise noget morgenmad og tage afsted ned til bussen. Så det skal nok blive fedt. Håber I gider at følge med. Hej hej. Nu skal jeg så til at pakke taske, og jeg skal have skolecomputeren med her. Let's go, den her. Okay, hvordan jeg begynder det. Jeg har nogle gratis billetter til basketball. Det er fedt nok. Jeg har faldet alle sokkerne. Ja, jeg fik den ned. Den skulle jeg ikke lige finde. Den skulle jeg ikke lige finde. Den skulle jeg ikke lige finde. Den skulle jeg Og så skal jeg sådan set til skole nu, så jeg håber også, I vil lukke. I ser nok videre, men så tager jeg skole nu, og efter det kommer jeg også til at recorde noget. Det var sådan, jeg selv gjorde det med Minecraft og med vennerne, så jeg skal ikke sådan på skærmen vel, men sådan noget, jeg siger mig. Ja. Vi ses i næste klip. Fed slutning. Så er jeg kommet hjem fra skole, og jeg skal til at lave en rigtig klam lektie. Det gider jeg vel ikke. Lektie. Det var dansk og noget matematik, tror jeg. Og så lidt engelsk. Så det vil jeg jo, når jeg hellere vil vende på. Så yes. Klam grin. Så jeg er lige nogen larme undskyld. Mit setup. Ja. Lige nu sidder jeg og spiller Minecraft. En lidt mere realistic. Jeg prøver lige at larme det. Ja, den er ret realistisk, synes jeg. Ellers sidder jeg. Oh shit! Copyright! Nu er Skype-serveren ned igen. Skal der det? Jeg har internet-connection. Ja, det er nemt at se det her. Så. Men det er ellers meget sjovt, fordi I kan se, jeg skrev med Mikkel for en
17.44 og 18.22 nu. Det er en halv time siden. Kan vi vide om det er den hacker, der har været inde på Skype? Det tror jeg lidt. Men ellers er det der mit setup. Min normale computer, skolecomputer, mouse, abyssus, Razer. Stereo series. Plastik. Så ja. Der er ikke så meget at fortælle mere af den her vlog. Udover når jeg skal... Ja. Nej. Men ellers... Så vi chiller lidt. I'm being a craft. Men ja. Sindssygt. En abyssusmus. Det, ja, det er det jo egentlig. Hej alle sammen og velkommen igen. Lige nu så er vi i gang med at downloade Spack Speedy Craft tester pack til Minecraft. Imens vi sidder og hører noget How to Save a Life The Fray Remix Jiggers Remix, tror jeg den hedder. Og så sidder vi derinde. Begynder at blive lidt varm, fordi jeg tændte lyset der og lyset der, fordi ellers er der ikke ordentligt lys herinde. Så er den klar. Scanning resource packs. Sådan. Så burde den ikke crash, ligesom den gjorde sidste gang. Kom til at downloade den på stor fil. Nu ser vi. Jeg tror den dør. Ja. Survival fractions. Jeg kan den her. Jeg tror snart, at jeg skal til at pakke en taske. Jeg pakker min computer ned. Jeg tror snart, at jeg skal i seng. Ej, en time. Det er en og en halv time. Jeg tror, jeg kommer til at have den her sang inden, og så I også ved, hvordan den er. Jeg ved ikke, hvad der lige skete der. Men ellers rigtig mange gange tak, fordi I været så med på den her blog. Nu skal jeg endda redigere den, så det skal nok blive sjovt og langt. Så rigtig mange gange tak, fordi I været så med. Og så ses vi næste gang. Hej hej.